Du må undskylde, jeg kom til at låne dit lokum. Jeg kunne bare ikke lade være. Det så simpelthen så godt ud, men altså... Nej, jeg kunne da ikke lade være, men det må du undskylde. Ingen drenge, det er altså okay. Alle begår jo fejl. Nå, er du sikker? Er du helt sikker? Ja, fuldstændig sikker. Altså, I kan jo ikke lade være med det. Altså, nu skal I bare vide, I ikke må låne det mere. I små, mig vil lorte kællinger. Altså, det er lidt svært at forklare. Altså, jeg håber, I kan forstå det. Det er mit lokum. Nå, må jeg godt komme forbi og låne dit lokum igen? Bare lige hurtigt. Nej, altså, det er lidt skidt lige nu. Altså, du må bare stoppe mere. Du må fatte det. Du må ikke låne mit lokum mere. Så svært er det heller ikke forstå. Jamen altså, det er virkelig, virkelig godt. Altså, når jeg siger virkelig godt, så er det virkelig godt. Jamen altså, farvel din fæk.